Huset Sankt Jørgensgård var efter aftale med Aalborg Kommune for mere end 100 år siden et sted for udsatte eksistenser. I årene efter er huset omdannet til et kulturelt sted med mange udfoldelsesmuligheder, med kreative værksteder og en café, som er omdrejningspunktet i det hele. Og Michael Marino, var det sådan? Ja. Du er her for nylig blevet konstitueret leder på huset. Hvad betyder det? Jamen, det betyder, at jeg er travlt, for der sker mange ting herude. Jeg har arbejdet her i 6 år nu, men har tidligere stået for husets spillestedsdrift. Og derfor var det så også naturligt, at jeg så gik ind og tog teten, da vi manglede en person på posten. Men det betyder, at jeg som udgangspunkt, i hvert fald i det næste års tid, skal prøve at holde sammen på det her mangfoldighedens hus. Som du også selv er inde på, jamen, vi har værksteder, vi har en café, vi har spillested, vi har kunstgalleri, vi har mødelokaler til foreninger og studerende og hvem der ellers kan være interesseret i mødelokaler til almennyttige formål. Vi har konferencer, kort sagt et væld af udfoldelsesmuligheder, både aktivitetsmæssigt og kulturelt. Hvad tror du, det betyder, at du kender huset i forvejen, og at brugerne de kender dig i forvejen? Jeg tror, det betyder meget. Jeg tror, det betyder, at jeg kan træde ind i arbejdet med en, hvad kan man sige, kortere erfaringstid end en person, der måske kommer med helt andre kompetencer, men også en helt anden kendskab, eller en kendskab til andre ting. Jeg har sådan haft nogle gode 6 år til at sætte mig ind i, hvad det her hus handler om, og hvordan hele DNA'en hænger sammen på sådan et sted her. Men sådan hele miljøet på huset her, hvad er det for et miljø, der findes her? Jamen det er jo kan man sige, et mangfoldigt og broget miljø. Det er jo et hus, som vores tanke er, skal afspejle byens befolkningssammensætning. Det er et hus, der skal kunne betjene alt lige fra børnefamilier til pensionister, gymnasieelever, universitetsstuderende, internationale herboende, internationale studerende, udlændinge, der kommer til landet af andre årsager, foreningslivet i byen, kulturlivet i byen, kort sagt lidt af det hele. På musiksiden, når det gælder arrangementer på musiksiden, så er det mange sådan forskellige internationale navne, I har. Hvor henter I dem? Jamen dem graver vi jo ned i materien, kan man sige, af de genrer, vi beskæftiger os med, os prøver at se, hvad der sker, prøver at finde ud af, hvad der er muligt at få til landet, hvad foregår der her i landet inden for de genrer. Vores genreområde, kan man sige, dækker over folkemusik, verdensmusik, jazz, blues, undergrundsmusik, singer-songwriter. Det som man sådan i en, hvad kan man sige, bred formulering vil kalde de smalle genreområder. Og det er jo sådan en blanding af, at vi selvfølgelig selv er ude og prøver at være observanter på, hvad det er, der foregår på musikscenerne rundt omkring andre steder i landet, men også ude omkring i verden, og prøver også at tage nogle ting i opløbet ved at sige, hvad for nogle sjove samarbejder er der ved at opstå rundt omkring, er der nogle musikere, vi ligesom skal have fat i at høre, men hvad er det så, I har gang i, og så udover det, så kan man sige, så når vi beskæftiger os med større navne, jamen, så er det jo tit en helt anden forretningsmodel, der hedder, at vi bliver tilbudt nogle kunstnere af nogle bureauer, og så forhandler man lidt frem og tilbage, og så finder man frem til en dato og en pris.
Så det er sådan, det er også meget, det er en meget bred arbejdsform, der ligesom ligger til grund for, hvordan vi sammensætter vores program. Hvad er det for en sammensætning af personale, det vil sige lønnede frivillige, I har, og hvordan der fungerer det sådan mellem både frivillige og lønnede? Jamen det fungerer på den måde, kan man sige, at vi er 11, det man kalder ordinært ansat. Det vil sige folk, der er herude i helt almindelige stillinger. Så udover det, så har vi faktisk rundt regnet 11 ansatte udover det, og det kan være løntilskudsjob, det kan være flexjobs, det kan være jobprøvninger, det kan være praktikker, erhvervspraktikker, alle mulige forskellige mennesker i alle mulige forskellige situationer. Hvad tror du for eksempel, det kommer til at betyde med den her nye dagpengereform, der er blevet vedtaget? For huset, altså på den måde? Jamen et eller andet sted har jeg svært ved at sige det. Man kan jo sige det på den måde, at vi har et relativt en lille andel af folk. Vi er godkendt til at have to løntilskudsjob eller erhvervspraktikker, det vil sige folk, der er sendt ud igennem dagpengesystemet. Dem har vi mulighed for at have 2 af gangen. Jeg tror ikke, det kommer til at have den store indflydelse på os, men i langt højere grad for de folk, der er i dagpengesystemet. En af de steder, hvor jeg tror, vi kommer til at kan mærke en forskel, det er jo, at musikerne faktisk er nogle af dem, der har været meget presset af dagpengesystemet, fordi musikere jo ikke arbejder i ordinært fuldtidsbeskæftigelse. De tager ud og spiller, så spiller de så mange koncerter i en måned, og så går de fri resten af tiden, og er måske på supplerende dagpenge. Der har jeg da oplevet, at det har ikke altid været lige let for dem, og det er ikke altid, de har fagforeninger, der helt forstår, eller ikke fagforeninger, de har selvfølgelig deres egen musikernes fagforening, men hvad kan man sige, jobkonsulenter eller A-kasser, der helt kan arbejde for den form for jobs, de sidder med. Og det er jo så en af de ting, der er sådan lidt af forskyldt af, hvordan dagpengesystemet er og har været. Hvor meget den nye dagpengereform kommer til at spille ind der, det må tiden jo vise. Nu vil jeg godt lige prøve at bevæge mig lidt tilbage til 1978, under daværende borgmester Marius Andersens tid. For lige pludselig så skete der det, han lukkede huset herude og skiftede alle låsene. Ja. Hvad var det egentlig, der skete der, tror du? Altså jeg tror, det der skete, det var nok en mangel på forventningsafstemning om, hvad huset skulle være. Jeg tror, der var nogle brugere, nogle aktivister herude, der ønskede meget frit og meget græsrodstyret sted, og der sad nok nogle politikere et andet sted med en drøm om, at de kunne i lidt højere grad have en finger med i spillet om, hvad det var, der skulle foregå herude. Og der var det så politikerne, der trak det lange strå. Men så samme år, der blev det så brugerstyret til selvejende institution med bestyrelse. Ja. Og hvordan er sådan bestyrelsen sammensat dog? Jamen, bestyrelsen er faktisk stadig på den måde sammensat af, at vi har en formand, en næstformand, en personalerepræsentant for husets bestyrelse, og så har vi 2 politisk udpegede bestyrelsesmedlemmer. En, der er udpeget fra den højre side af byrådet, og en, der er udpeget fra den venstre side af byrådet. Og det er, så vidt jeg ved, den form, der ligesom har været på det i en hel del år. Og det kører vi faktisk stadig med. Allerede nu, vi kommer snart til
2016. Har I allerede nu lidt nogle navne på, eller i tankerne, som vi skal have besøg af i løbet af 2016, som vi skal have på scenen af uge? Vi er godt i gang med planlægning. Vi lægger jo hårdt ud den sidste weekend af januar, hvor vi 3 dage, torsdag, fredag, lørdag, er en del af den festival, der hedder Northern Winterbeat, som er en festival, der finder sted hovedsageligt på byens 4 rytmiske spillesteder på huset, Studenterhuset, Tusindfryd og Skrån, men så også bruger en masse andre platformer rundt omkring i byen til at sætte koncerter op på. Og i løbet af sådan en festival, der er jo 35-40 koncerter rundt i byen, og der har vi en fast bestanddel af det. Og der bliver programmet offentliggjort løbende. Og så ud over det, jeg kan ikke lige sådan gå ind og sætte en finger på nogle af de navne, vi kommer til at præsentere i 2016, men udgangspunktet bliver i hvert fald stadig, at det bliver det smalle, det bliver det brede, det bliver det eksperimenterende, det bliver det, man kender i forvejen, det bliver vores genreområde repræsenteret i en hvad kan man sige, en bred definition. En af de ting, eller et par af de ting, I er meget kendt for herude, det er blandt andet kortræf og kortræf, som I bruger meget caféen til, og noget, der hedder åben scene. Det der åben scene, hvad er det for noget? Jamen, åben scene er egentlig en arrangørgruppe, der som sådan ikke er en del af huset, men som faktisk er nogle af brugerne, nogle af de frivillige, der kører den her scene en gang om måneden på egen hånd. Konceptet med den, det er jo, at man kan møde op, melde sig til, og så spille et par sange. Både som solist og som orkester. Og det er faktisk det samme med kortræf, kan man sige. Det er som sådan heller ikke huset, der er arrangør. Der har vi også nogle andre indover. Og det er jo, kan man sige, det er jo også igen en af de ting, som vi ligesom gør herude. Det er, at udover at vi har vores egen profil, og vi har vores egne arrangementer, og vi har vores egne aktiviteter, jamen så har vi jo også en bred palet af det, man vil kalde eksterne arrangører, der sådan ligesom bare kommer og bruger vores faciliteter til arrangementer. Sådan, jeg kunne godt tænke mig, at vi lige skulle prøve at sætte lidt fokus på sådan nogle af de arrangementer, der kommer her i november måned. Og blandt andet så har I allerede her på lørdag, der har I et arrangement, der hedder Papaya-koncert. Hvad er det for noget? Ja, Papaya er faktisk også en af de eksterne arrangører, hvor det er foreningen Papaya, der arrangerer koncerter med verdensmusik. Og det kan være alt lige fra indiske musikere til danske folkemusikorkester, der sådan set er repræsenteret til de koncerter. Det er jo et spændende koncept, som vi også, kan man sige, som vi også er meget glade for at have, fordi det igen er med til at hvad kan man sige, udvide den palet af verdensmusikkoncerter, vi ligesom repræsenterer. Ved sådan at have nogle arrangører inde, der har nogle helt andre netværk, der har nogle helt andre koncertidéer, der har nogle helt andre tilgange til verdensmusikken, end vi selv har. Og den, der kommer på lørdag, er, så vidt jeg husker, et strygerkvartet. Jeg har faktisk ikke engang fået lyttet til det selv, må jeg sande. Men ja, en ud af mange spændende arrangementer, som kommer fra Papaya. Og så, jamen okay, så har I så bruger I også meget, jeres café meget til
Det der hedder søndagsbrunch, og derudover der er også et arrangement der på en søndag. Ja, på søndag har vi et udsolgt arrangement med Paul Banks og Svante Schøbler. Kan man sige, 2 habile og garvede bluesmusikere, der kommer i det her akustiske roots blues setup. Og det er uden tvivl noget, der falder i smagen på blueskenderne. Vi kan i hvert fald se, at når vi sætter sådan noget som det på programmet, jamen så går vi udsolgt i de arrangementer. Dem har vi jo besøg af i mange forskellige sammenhænge, fordi mange af de bluesmusikere, der sådan også optræder på vores søndagsbrunch arrangementer, jamen de spiller tit en sommerkoncert ude i gården, hvor de laver det, der hedder Blues Jamboree, hvor de så er en 6, 7, 8 musikere på scenen, der simpelthen jammer sig igennem en hel koncert. Det plejer at være fantastisk hyggeligt arrangement. Caféen, som I fik for nogle år siden renoveret, det er den, der er sådan set omdrejningspunktet i hele husets koncept, ikke? Ja. Og for et år eller 2 siden, der begyndte I at gå over til den lidt mere økologiske. Ja, vi arbejder meget målrettet på at omlægge så meget, som vi overhovedet kan til økologi. Samtidig for 4 år siden omlagde vi til vegetarbuffet. Før det havde vi kørt med dagens ret. Men bestemte os for, at vi synes faktisk, at byen manglede et godt alternativ til at gå ud og spise bøffer. Og det har vi også kunne se faktisk har været en succes hele vejen igennem. Både i forhold til folk, der kommer og bruger huset, i forhold til arrangementer, kommer gerne og spiser inden, men også i forhold til folk, der simpelthen bruger det som et sundt alternativ til at lave mad derhjemme. Har I på noget tidspunkt sådan fået tilbagemeldinger fra for eksempel folk, der egentlig aldrig sådan rigtig har været af, eller sådan rigtig bruger huset, altså vedrørende jeres vegetariske til selvbrug? Dem hører vi mange af. Jeg tror jo, at husets bygninger måske bærer lidt præg af, at det engang har været et sted, som man helst ikke skulle komme hverken ind eller ud af. Så vi har jo mange år, mere eller mindre bare lignet en villa på vej ud til Hasseris. Vi arbejder meget med at prøve at åbne mere op og prøve at gøre lidt mere opmærksom på, at det faktisk er et hus, hvor der sker mere indenfor, end der gør udenfor. Men det er jo så også en lang proces, vi er igennem med en masse sjove idéer. Nu det første lille skridt, vi har taget på vejen, det er simpelthen at skrive huset ude ved siden af døren, så når folk kører forbi, så kan de rent faktisk se, der er noget ved huset. Men vi har mange projekter på tegnebrættet, simpelthen for sådan ligesom at byde lidt mere velkommen, sådan rent synsmæssigt. Og der er jo, kan man sige, i et hus som det her, der er jo rigtig, rigtig mange forskellige aktiviteter, så vi oplever faktisk også, at folk, der nogle gange kommer i huset, slet ikke vidste, at man kunne det ene, eller at man kunne det andet, fordi så kommer der nogen, der sidder og laver keramik i de kreative værksteder, som lige pludselig finder ud af, gud, jamen, der er koncerter op ovenpå i aften, og hvad er det, der rammer? Når det der øvelokalerne op på anden sal, og hvem er alle de folk, der kommer gående nu? Jamen, det er en konference, og vi har folk, der kommer og har ud for at høre koncerter, og tænker, gud, kunne vi spise i forvejen? Er der mulighed for at bruge huset ud over det? Nå, og man kan det ene og det andet. Det er jo nok en af de ting, kan man sige, som er et positivt problem, at der er så mange interessegrupper, der er så mange forskellige aktiviteter til de interessegrupper, at bare det at få fortalt dem, der kommer her i huset om alt, hvad der sker, kan være en spændende udfordring.